Nu er det blevet tid til nogle musiknyheder, og jeg vil gerne snakke lidt om Justin Biebers ekskæreste, Selena Gomez. Kan vi lige få et billede op af hende? Ikke så heldigt billede, men det er hende. Selena, hun har lige lagt sin nyeste single op på internettet. Og den er faktisk ikke så tosset. Der er ikke nogen video til endnu, men det er sådan set også lige meget. Nummeret hedder Come and Get It. Og da jeg hørte det her nummer her, så kunne jeg ikke lade være. Jeg kunne simpelthen ikke lade være med at tænke på, på Justin Bieber, fordi jeg synes selv, at det måske... Det ligner lidt, at hun snakker om ham i sangen. Hun synger, for eksempel synger hun This Love Ain't Finished Yet. Det er godt, hvad hun siger til Justin Bieber. Jeg synes ikke helt, vi er færdige med at være forelsket. Og så siger hun også, When you're ready, come and get it. Det er sådan lidt en hensynning, sådan, når du er klar til at være voksen, så kan du komme tilbage og lege med mig. Jeg ved ikke, om det er det, det går ud på, den her sang her, men jeg har lagt den op på vores Facebook-side, så kan I selv lige hoppe ind og høre den, og så kan I selv lige bedømme. Men jeg synes altså, at der er lidt en lille smule Justin Bieber over den her sang her. Men hop ind og tjek det ud selv.